For det første, tusind tak, fordi I gider at møde op og sidde her i den her overdådige varme. Det, der skal ske nu, det er, at vi optager en podcast. Vi har en podcast, der hedder Der Køres, som er en træningspodcast, hvilket virker en smule malplaceret her på Smukfest. Men i og med, at Der Køres med de værste vægte om bagved os, så tror jeg nu, at det bliver meget passende alligevel. Vi starter lige med at høre, hvordan ham her dag foregik i går på Smukfest. Hvordan var den, Daniel? Var den okay, eller hvad? Stille og roligt. Og så kan det godt være, at vi spørger jer efter nogle spørgsmål. Om de er træningsrelaterede, om de er festivalsrelaterede. Det er pisse lige meget. Det er bare fedt, hvis I har nogen. Hvis I ikke har lyst til at stille spørgsmålet ved at få mikrofonen i ånden, så har vi en Instagram, hvor I bare kan skrive spørgsmålet inde. Okay? Er I klar? Nej. Godt. Ej, okay. Jeg sætter mig bare ned og går i gang. Super. Er I klar? Ja. Det var lidt ligesom ham der i går, vi spurgte, om han hørte podcasten, og det gjorde han. Men han var ikke Die Hard-fan, det måtte han lige sige. Nej, det er han ikke. Det er han ikke. Han var reserveret omkring hans følelser. Ja. Han sidder derude et eller andet sted, jeg kan mærke. Ja, han er blandt han er blandt. Kører vi? Godt. Jamen, velkommen til Danmarks mest overdådige træningspodcast. Vi sidder i dag på Smuk Festival i Skanderborg. Med mig har jeg helt over i sin special bestilte fiskerstol, Daniel Riisgaard. Fordi manden vejer 123. Ja, kan vi få nogle klapsalver? Manden vejer 123 kilo, og vi blev nødt til at have en specialstol til ham. Jeg skyder lige hurtigt ind. Vi kører en odds på, hvornår Daniels stol den knækker under ham. Så hvis I skal byde ind, så skal jeg også lige have fat i Thomas, så skriver jeg på der. Ja. Ved siden af mig har vi Peter Bensen. Hej. Til højre for mig har vi Niklas Vestergaard. Og mit navn, det er Morten NP. Velkommen til. Som sagt, så det går, vi skal præsentere hele holdet, ja. Tak, Morten. Tag lige et andet, altså tag lige Sangel og ja, Anders. Vi har også en special guest, jeg skal nok komme der til. Som altid bag kameraerne, der har vi Anders Dahl fra Grim til TV. Og han har sin højre hånd med i dag. Magnus over på det tredje kamera. Han må I gerne klappe af, for han er fandme dyr. Så har vi Sangil på kamera foto. Kom så. Og så har vi faktisk taget vores revisor med, og han bliver nødt til at komme ind på scenen. Anders Thy, kom lige ind på scenen. Fra Alicante, Spanien. Giv lige en kæmpe hånd. Vi har nævnt ham mange gange i podcasten. Og Anders Skattely, som vi kalder ham. Ja, Anders Skattety. Så det er hele holdet. Velkommen til. Og undskyld til jer, der bare sidder derude og lytter med, hvis det bliver en lidt rodet omgang i forhold til, hvad det plejer. Peter, han har fået en øl mere, end han plejer, når vi skyder. Så måske han er lidt slukket i dag. Ja, Thomas, som har sørget for, at vi har fået noget drikkelse og noget. Han har i hvert fald givet mig tre isotoniske drikke, bare lige for at være sikker på, at jeg ikke besvimer heroppe. Så det er dejligt. Tak for det, Thomas. Det var pænt af mig. Så vi havde en workshop i går. Hvor der kom rigtig, rigtig, rigtig mange mennesker og testede deres kropsvægt, procenter af deres kropsvægt i AMRAPs. Er der nogen af jer herude? Er der nogen, der har ømme? Har du ømme stænger? Ja, der er der flere? Der så er en marker nede på bagerste række. Altså. Han var den eneste, der turde deltage. Var der ikke andre, der deltog i går? De kan ikke gå op. Ej, mand. Så kigger I bare på. Jeg tror, der ligger... Det er fordi, de ligger ude i teltet, og lårmusklen er sprunget midt over, eller et eller andet. De kan simpelthen ikke gå op. Hvad... Dan, kan du ikke forklare, hvad det var, der skete i går? Altså, i går, der klokken 12, sådan cirka, der lavede vi sådan en workshop, og det handlede om, det var, at man skulle prøve at squatte med sin egen kropsvægt. Det skulle herrerne. Kvinderne squattede med 75%, og det samme galt i bænkpres. Og så skulle man lave kropshævninger og nogle biceps curls. Og vi havde jo... det startede egentlig stille og roligt ud, og så stak det bare lige pludselig. Vi havde jo Maja på
Hun tog 130 gentagelser. Fuldstændig andet. Med 75% af sin kropsvækst. Fuldstændig vanvittigt. Hvem er det, Maja er, Niklas? Maja, hun er en træner op fra det center, hvor jeg også er i, oppe i Vester Bronx. Hvad er Antidom Danmark ikke der? Hvad siger du? Er Antidom Danmark der i det, til stedet i det center? Nej, det er der faktisk ikke. Ah, okay. Det står faktisk ude på døren, at det er de ikke. Det er de ikke velkomne. Hvad hedder det? Og Maja, hun har jo været, hun er gammel triatlet. Hun har været til VM på Hawaii med Ironman. Jeg ved ikke, hvad for en placering hun fik. Men hun kædede sig selv. Fedt, hun så, lige møder op. Og ja. Sådan. Så lavede hun en transition til sådan lidt mere bodybuilding-agtig style, og så er det stukket af for hende. Hvad var det, hendes pre-workout meal var i går? Hun kom op til mig og siger hej, og så siger du skal med i konkurrencen. Så siger hun, det er perfekt. Jeg har drukket 10 bajer og røget 20 cigaretter. Jeg er klar. Og så hjerner hun 130 reps. Hun slår alle rekorder. Hun fordoblede jo repsene for andenpladsen. Det er jo, der køres mentaliteten der, ikke? Ja, det kan jeg forholde mig til. Det er ligesom dig, når du er nede på pladsen, ikke? Fuldstændig. Æder dig selv fuldstændig. Æder mig selv. Jeg hørte Justin Bieber her på i går. Han fik jeg sgu ikke lige hørt. Gjorde du ikke det? Nej. Var nogen af jer, der hørte Justin Bieber i går? Anybody out there? En mand igen. Ja. Okay, en mand. Okay, hvordan var det i går? Det var ikke fedt. Var det noget med, han lavede playback? Okay. Han har også lige haft en virus, har ikke det? Han har været larmet i venstre side af ansigt og sådan noget. Han var lidt sat tilbage. Det er aldrig stoppet dig, Peter. Det er aldrig stoppet dig for personen. Nej. Men, du sidder også her helt larmet i venstre side af kroppen. De kan bare ikke se det derude. Jeg kan jo, det kan I ikke, men jeg sidder jo sådan med siden til Peter og kan sådan se lige ind bag solbrillen, hvordan randerne under øjnene aldrig har været mørkere. Jeg ligner faktisk en på 33 i dag, tror jeg. Det er ganske forfærdeligt. Et år yngre, eller hvad? Anders. Det er et år yngre, eller hvad? Ja, det er et år yngre. Og vi har faktisk glemt at sige, at vi har en mikrofon blandt... Ja. Anders og Anders. Anders Thy, har vi egentlig en vinder? Har du trukket en vinder fra i går? Nej. Nej. Ved du hvad, det venter vi også bare med. Altså, skal vi ikke gøre det? Skal vi ikke vente med det? Peter, forklar lige, er det her første gang, du er på festival? Smukfest. Nej, det er tredje eller fjerde gang. Jeg var afsted i 19. Den sidste, der var inden corona lockdowns. Og, men der sov jeg ikke herude. Og det gør jeg den her gang. Jeg sov i en camp ude på Føla, som det hedder. Jeg ved ikke, hvad det står for, men jeg bor på Føla. Og Peter, du bliver nødt til at forklare mig. Føla, jeg har min fordom. Ikke Føleren. Føla. Nej, Føleren. Jeg har en fordom om, at det er sådan et lidt luksussted. Altså, du sover på... Det føler jeg ikke, det er. Sover du i telt? Jeg sover i telt, og vi, det er sådan noget, at man løber ind for at få en plads. Det er sådan noget, altså, det er jo fantastisk. Og der er jo små piger, der bliver trampet ihjel, og ham, der skal sætte vores telt op, han er helt ødelagt i hænderne, fordi de står i kø og bliver bare smadret. Fantastisk arrangement. Jeg var der ikke selv. Nej, men, du kom selvfølgelig løber du ikke, du får andre folk til. Det var sgu andre til. Ja. Men så sætter man telt op, og det handler om at strategisk placere sig tæt nok på badene, uden det er for tæt på, også toiletterne, uden man kan lukke lorten, men man er sådan tæt på. Så man ligesom er sådan rimelig... inden for alle de der ting, man nu skal bruge for ligesom at klare sig igennem dagen. Så der sover jeg telt, og har sovet... jeg har fået 8 timer faktisk, altså på de seneste 2 dage samlet, ikke? Så, det er der, prøv lige at klappe det ude for jer, der træner til hverdag. Nogle gange du træner? Den næsten alle, ikke? Jo, alright. Fedt. Peter. Ja. Du er jo den eneste, der bor her på campen, er også fire heroppe. Ja, jeg er på kærligheden. Tilfældigvis, så er du også ham, der er bedst scoret. Prøv lige at tage tøjet af. hvad gør du egentlig med kost og træning? Lad os nu lige sige, at træningslokalet her bag ved os ikke var her. Ja, så hvis vi tager lige træningen og kigger på den, så jeg skænker ikke træning en eneste tanke. Altså det er sådan, det er. Det er en 5-6 dage, hvor jeg ikke får trænet, og det er faktisk rart. Det er faktisk rart ikke at skulle træne. Jeg gør så det op til, at jeg træner måske lige lidt ekstra. Fordi så super kompenserer jeg så her på festivalen med alkohol jo, som man det er jo rigtig god måde at restituere på. Masser af næring. Så jeg overtræner måske en lille smule op til. Og så tager jeg på festival og hygger mig. Og tænker ikke på at træne. Og det er fantastisk. I forhold til kosten. Så jeg saver sgu alkohol. Altså det gør jeg. Det kan jeg sgu godt sige. Det tror jeg ikke, der er nogen herude, der er i tvivl om, når de kigger på dig, mate. Okay, fedt. Så det lyder som om, det er sådan, du har lige 2 toner mørkere stemme i dag, end du. Ja. Slet ikke være så maskulin. Men det, som jeg fokuserer på, og det er jo sådan noget, der ligger. Det er jo, man ved jo sådan, hver 3-4 time, så er der en eller anden, der trækker ind i nakken og siger, så, nu skal vi lige have tændt proteinsyntesen. kom. Hvad gør du egentlig, så når du er her? Tager du kosttilskud? Hvad gør du med de ting?
Jamen det, vi fik jo lige ventet lige kort her. Det man, efter så mange år, hvor det ligesom bare er hamret, mejslet ind i rygsøjlen på en, ikke? Jeg vågner det første, jeg får lige noget vand, så får jeg mit zink, jeg får min ashwagandha, og så får jeg min magnesium og elektrolytter. At det er så, altså det er sådan, det kører bare. Altså, og det er jo en vane, der simpelthen med, bare... Det er du med ned til det. I en lille, du har ashwagandha med ned i dit telt. Ja. Der er kø ud foran dig. Bare lavet sådan en lille pøl. Der er kø ud foran dig. Og det var på føleren, du var, hvis man skal have noget ashwagandha derude, ikke? Ja, det er svampe, er det ikke det? Nej, det er en busk, faktisk, tror jeg. Afrikansk busk. Men er det ikke den der, man laver om til te, og så bliver man helt slukket? Er det ikke det? Det har jeg ikke prøvet, men det kan være, vi prøver det senere. Men det giver god mening, for det giver jo ikke, altså... Det er jo ayahuasca til jer, der, jer, der kender, er nu, ikke mig, klogt. Men... Nå, okay. Det er godt, det er, Anders. Det er godt. Ja. Men når du kører kosteskud sådan med på, hvad hedder det, sådan smuk fest, tænker du ikke, at når du så drikker alt det alkohol, at det er sådan lidt, why even bother? Jo, hvad er tankemønstret? Ja, men det er jo det der, så er det sådan lidt, de der, der forskellige tilskud, de hjælper en til, at man måske ikke falder helt igennem. Så jeg måske bare lige redder 5%, whatever. Ja. Og mange begge små, ikke? Så over mange dage, så giver det bare mening. Og man ved jo også, når man hammer alkohol, så tømmer man jo også nogle af mineralerne ud. Og heriblandt også magnesium. Og magnesium er med i sådan noget 360 enzymatiske funktioner og sådan noget. Det er ret vigtigt. Så lige at få fyldt den på igen, det føles godt, vil jeg bare sige. Så derfor har du bundet 3 isotonic drinks. Ja, skål på det. Skål. Men ja. Og hvad med kosten? Ja, men der er egentlig bare fokus på, fordi man bevæger sig så meget. Og nu har jeg også sådan fra den genetiske side været heldig i forhold til at skulle holde mig slank. Jeg har ikke svært ved at holde mig slank, så jeg skal egentlig bare æde. Og så sørge for, at der er noget protein i det. Hver 3-4 timer. Og det er jo sådan noget, der bare ligger. Altså det er jo bare sådan, man ved, jo, nu har jeg spist. Nu går der lige 3-4, måske 5 timer nogle gange, hvis Justin Bieber lige er på eller et eller andet. Og så får man noget protein igen. Og det kører bare, og det er ikke noget, man sådan bruger kapacitet på. Det er bare sådan en ting, der bare er. Det er bare sådan, det er. Er der nogen ude i publikum, der går meget op i, eller tænker meget over, hvordan de har skulle gribe træningen anden og kosten anden her under smuk? Hvis der er, så ræk lige hånden op. I tænker overhovedet ikke, I drikker bare. De hammer bare. Kører bare på. De hammer bare med. Det er fordi, I ikke var med i den konkurrence i går. I er de rigtige festivalstyper. Det er også derfor, I sidder her i dag sådan, vi skal bare ud og se alt, der er. Jeg aner ikke, hvem vi er. Nej. Der køres, hvad fanden er det? Der er ikke en eneste. Jeg er ikke sådan en sejr. Fedt. Så er vi enige om, der er rigtig mange af jer, der træner. Det fandt vi ud af. Så det kan vi hvis, se. Hvis man bruger, det kan man også godt se. Der er en med en god kasse der i baggrunden. Der er mange kasser. Der er gode kasser. Altså drenge. Der er mange gode kasser. Meget lyse bøllehat der. Okay, så er der nogen? Det var drengene, jeg mente. Det var drengene, jeg mente. Altså, pigerne er også pæne, men det var ikke... Nej, jeg forstår. Hvad gør du? Der er med bøllehatten, den lyse bøllehat. Hvad gør du med kosten for at vedligeholde så flot en brystkasse her på Smukfest? Vi skal have en mikrofon ned! Hey, skattely, afsted! Det er revisor Kurt. Så jeg tænker heller ikke så meget over det. Jeg tror bare, jeg sørger for at spise nok, og så drikke, og så... Ja! Præcis! Få min kalorier ind. Drik. Det kan man med forhold til. Man skal hygge sig. Det er 5 dage. Christian. Ja. Sådan, Christian. Er der nogen, der har været inde og træne her? Bagved? Altså, for satan, mand. Okay, der er nogen op foran. Var der en foran? Ham, jeg tror... Ham, der skjuler sig under den røde. Lilla, tøj over hovedet. Giv ham den. Nej, det er ham. Er det ham, med de store øjebæsser? Alright. Vi var lige et par gutter ind i går. Træne lidt. Hvordan har kroppen det i dag? Lidt savet. Ja. Lidt smule. Var du med i konkurrencen? Prøv lige at tage den der af. Vi ser, hvad det er. Det er pisse varmt. Ja, vi skal bare... Nå, det er ham der. Det er ham med lårene. Ham med lårene, ja. Det er dig, der har store ben. Prøv lige at tage bukserne af med dig. Det ligner, at han har tights på, men det er faktisk joggingbukser. Det er sindssygt nok. Jeg fik at vide, at det skal vi lige høre. Vi fik at vide nogen af de kammerater, at du blev drillet med, at du havde store ben. Jeg forstår det heller ikke. Jeg fatter det ikke. Hvad for en verden, vi lever i? Det er faktisk... Det sjove er, at vi har lige... Daniel og hvad er dit navn? Sebastian, de har lige fået taget billede af hinandens lår. Lige comparison. Og vi roser dig jo til skyerne. 20 minutter efter, så møder vi... Det er min drømmelår, det der. Hvor han siger, hold kæft, du har store lår, Daniel. Min drømmelår. Jeg har en kammerat. Han har store lår. Jamen, jeg tror lige, vi har taget billede med ham. Ja, det skal man være med. Hvad er for at spise? Ja, Daniel, fordi i går der var der rigtig mange, der kom og spurgte, hvad du vejede. Ja. Det er den ene ting. Og jeg hørte, der var en gang, jeg blev spurgt om, hvor meget du spiste. Ja. Og hvor meget spiser du egentlig for at holde en kampvægt på
Nej. 123 kilo. Åh, altså jeg har det sådan, når man... Hvis du bygger muskelmasse og sådan prøver at bibeholde det, for eksempel hvis man er på sådan et sted som sådan en festival her, så bliver du simpelthen nødt til at æde hvert et øjeblik, du har mulighed for det. I'm not gonna kid you. Og i de fleste tilfælde, så drejer det sig bare om, at man skal jo gerne lægge kalorier overskud, og for mig set, så ligner det, at jeg skal lægge omkring plus 5.000 kalorier. Og det er så hver eneste dag, jeg skal det. Det er folk godt, hvor meget mad det er. Altså, det er sagde meget. Det er hver time, vel og mærket, ikke? Ja. I timen. Men det er faktisk det, som folk undervurderer. Det er det der med, at man sådan tænker, men jeg får bare lige morgenmad, middagsmad, aftensmad, så får jeg lige en proteinshake. Jeg har gener. Så er det nok fint nok, at jeg bygger muskelmasse. Men faktisk, så er det sådan, du skal sådan kraftigt overveje at have flere måltider, end bare hovedmåltiderne, som er store. Altså vitterligt have et hovedmåltid ekstra, som er lige så stort som aftensmaden. Det skal bare ligge klokken 5. Og sådan imellem din morgenmad og din middagsmad, så spiser du måske et stort måltid igen klokken 11. Så det der med, at du sådan har frekvente større måltider gennem dagen, fordi jeg tror, der er mange, der tror, at jeg supplerer bare med en proteinshake, men faktum er, at der er kun 200-300 kalorier i sådan noget værk der. Så faktisk den største ting, det er bare, man skal virkelig spise mere, end man tror. Og jeg kan huske der, hvor jeg virkelig begyndte at få resultater, det var sådan, jeg lærte, at det var sgu ikke så vigtigt, hvad for noget fucking proteinpulver jeg købte. Det var vigtigt, hvor mange rugbrødsmad jeg spiste hver eneste dag. Det er også lidt vigtigt for dig, fordi du er laktoseintolerant, ikke? Altså, det er virkelig for den rigtige mad, ikke? Ja. Ja. Men jo, så det er omkring 5.000 kalorier hver dag, plus minus. Ja. Så det er en del mad. Hvor mange fik du i går? Du fik en pizza. Det var det. Nej, jeg spiste meget i går, for jeg var også i buffeten, morgenmadsbuffeten tre gange, og jeg fik også mad, før vi var ude at spise aftensmad, tog jeg også lige ned i. Tre gange. Daniel, han er typen, så er vi på Hanso, det er sådan et asiatisk sted, hvor vi får sådan en sharing, hvor Daniel han siger som noget af det første, det her, det er jo sådan en af de type madoplevelser, hvor man lige skal hen og have en shawarma bagefter. Det var vel at mærke 12 retters. Men det er rigtigt, for det er altid nogle små oplevelser. Hver gang vi har været i København, hver gang vi har været i København og spise ude at være at spise lidt fint, ja. Så Daniel han skal hen på strøget til Shawarma House og have en med ekstra chili. Ja, jeg bliver nødt til at sige det er sådan, man bliver større. It is what it is. Altså de der små portioner, man kan sgu ikke leve af det. Jeg tænker også som tjener, når man så kommer med sådan en forret der, med en chips og en rej på, og så serverer den for Daniel på 123 kilo. En god chips. Var du nede og få en shawarma i går? Nej, det var jeg ikke. Jeg fik jo en juice før aftensmaden, en time før. Det er rigtigt, ja. Så, ja. Det er rigtigt, ja. Det fungerede fint. Pre-dinner. Ah, dejligt. Det var godt. Og når Daniel han siger, han går op i morgenmadsbuffeten tre gange, så kommer han altså ned med to tallerkener hver gang også. Sådan er det. Jeg vil gerne høre lidt omkring... Undskyld, er du færdig? Ja, jeg er færdig. Jeg vil gerne... Niklas, du cutter jo. Du har cuttet 4 år nu. Hvordan går det egentlig? Det går stadig i helvede. Det gør det ikke det? Det går helt vildt ringe. Hvad gør du på sådan en festival her? Giv op. Ja, det siger fuck det. Så jamen, god snak. Ja. Nej, jeg tænker faktisk ikke så meget over det. Jeg ligger jo så... Kan jeg godt se. Ja. Jeg planlægger jo et helt års cut, for ellers kan jeg simpelthen ikke nå det med de ferier du også, og de måltider, du er nærmest udlandsdansker, og du er væk 400 dage om året, skulle jeg sige. Ja, jeg skal pleje min rejseløst. Ja. Dine tyrkiske gener. Ja. Men det kræver jo ligesom, at man planlægger lidt, fordi jeg kan jo ikke køre et 12 ugers cut, fordi jeg er væk i halvdelen af dem. Mm. Og når jeg er på ferie, så kan jeg ikke rigtig styre det, fordi jeg vil gerne ud og smage på verden, ikke? Er det noget, Anders Skatly, I har aftalt, at du skal være væk ude fra Danmark 200 år? Der er nogle regler med, hvis man bor i Schweiz, ja. Bare være der. Det er reviseren, der har sagt det til mig, så kan man køre på den spanske skatte. Det er en gode. Så lille pro-tip der. Ja. Nej, men jeg tænker faktisk ikke så meget over det, når jeg lige er afsted. Jeg prøver at arbejde lidt hårdere, når jeg ligesom er hjemme i de vante rutiner. Okay. Er det også det, du siger til dine klienter? Bare tage afsted og drikke og spise i 6 dage? Det er det faktisk. Jeg er encourager til kampdruk. Ja. Så får det også længere forløb, hvis det er. Det skal I vide. Så ja, det er meget afslappet det hele. Nu må vi se, om jeg når det. Det gør jeg højst sandsynligt ikke. Men jeg har jo 13 uger tilbage. Det er sådan, at du cutter i 8 timer, og så regainer du i 12 eller sådan noget. Hele tiden frem og tilbage. Hele tiden frem og tilbage. Micro shredding, yes. Hvad sådan, Peter, når festivalen her er slut, og vi skal tilbage til træning sådan noget? Ikke sige det, ja. Hvad gør vi så? Jamen så... Jeg går ud fra, at der er mange herude blandt, der skal hjem og træne og give den fuldstændig vanvittig gas igen. Nu når man har savet sig ned i 6 dage eller sådan noget, der kan man godt forvente, at den første uge efter, det er ikke der, man slår PR. Nej. Selvom jeg havde et par gutter i går, der var pissestive,
Der var en, han lavede 5 kilo PR i bænkpres. Ej, men hvor jeg bare tænkte, der ryger en skulder, der ryger en skulder, der ryger en skulder, og det gik. Men det gik, hvad gør du? Jamen, der er ligesom en forventningsafstemt på forhånd, ikke? Jeg ved godt, jeg ikke kommer tilbage og laver PR, som du siger. Og mærker efter, hvor meget får jeg sovet. Nu skal jeg træne igen på mandag, kommer først hjem søndag. Og så må man bare se, hvordan kroppen har det. Og så tage den ud fra det. Og hvis jeg føler, at jeg kan træne, som jeg plejer, altså lige så meget, mange sæt og så videre, med lige så lav rier, har jeg lyst til at sige, så gør jeg det. Men hvis jeg kan mærke, at jeg er sådan semibøjet, så kan det godt være, at jeg bare venter til tirsdag. Så jeg vinder nok til tirsdag med at træne. Ja. Jeg synes jo ofte, at jeg har gode træninger efter en tur. Faktisk rigtigt. Ja. Altså ikke dagen efter, men 2 dage efter. Ja, det er som om, at kaloriemængderne gør et eller andet alligevel. Det er rigtigt. Og jeg tror også, nu har jeg ikke trænet i en 6-7 dage, så jeg... Og nu ved jeg godt, min restitution måske ikke er helt optimal i forhold til, at jeg sover 4 timer om natten. Jeg drikker 38.000 genstande hver dag. Men kroppen får stadigvæk hvile på de her 5-6 dage, og man kan også... I min alder i hvert fald, lederne, det kan godt blive lidt tørre. Så sådan 5-6 dage uden at løfte vægt, det er også det er godt til. Så jeg kommer faktisk tilbage, og tror faktisk, jeg er sådan okay. Det er vildt nok, du tager på festival for at restituere. Ja. Så kan man se lidt, hvor stresset du har været oven på den app der. Ja. Er du sindssyg, mand? Åh gud, den skal vi snakke om. Jeg håber ikke, du får det ligesom Ibsen, når du kommer hjem. Og nyhedsvægt. Nyhedsvægt, ja. Og hvad var det, hvor mange kilo var det, han havde tabt? Jamen, han tabte 6 kilo eller sådan noget. Han har været på Tomorrowland i Belgien. Er der nogen, der har været på Tomorrowland? Jamen, der er generelt set, jer der er her, er I ofte på festivaler? Er det sådan en ting, man ofte tager på festival, eller er det jeres første festival, det her? Der er mange, der nikker. Det er first timers. Der er en lille, du får lige den her. Du ser ikke godt ud. Værsgo. Du ser ikke godt ud. Det er jo 3 år siden, at de er også unge. Det var faktisk sygt nok, der skete der lige der. Fik vi det på kamera? Du var lidt langsommere til at registrere, hvad der skete der. Jeg skulle lige sådan en frontal lap, hvor de stadig bedøvede fra i går. Hvad er det med, Simon? Jeg siger bare til dagen, de er jo så unge, at for 3 år siden, der var de ikke engang gamle nok til at tage på festival, jo. Hold op. Hvor gamle er folk her? Vi føler lidt kærligheden, det er sådan de unge sted. Ja. Hvor gamle er folk? 18? 20? Jeg er på forreste række. Hvor gamle er I? 18? Alright. Damn. Alright. I har alle sammen fulgt Morten inde på TikTok, ikke? I har set ham derinde. Ja, nej, det er han ikke. Nu sidder han ikke. Det er godt. Ja, daily vlogs. Der var vitterlig en i går, han kunne gengive en hel vlog. Når han så tegnede i Norge, jeg møder altid klokken 5. Så kommer jeg hjem, så har Clara lige lavet over dårlig mad, ikke? Han kunne gengive det hele. Fedt. Alle 714 vlogs, du har lavet indtil videre. Ja, cirka. Fedt. Så jeg har sagt, I skal på TikTok. Hvor mange her er på TikTok? Prøv lige klap. Klap, hvis I er på TikTok. Hold da kæft, det er simpelthen nok. Du er fucking ikke, jo, du er ikke på TikTok. Du har slået 3 videoer op for 3 år siden. Mm. Altså kom nu på TikTok for helvede. Jeg har 179 følgere. Alright. Hvad for noget? Og så har du det der Tinder-profilbillede. Jeg tror, du har flere følgere på Tinder, end du har på TikTok. Kan man have følgere på Tinder? Kan man godt det? Nej, okay. Så fik jeg det der, det trender mest. Og det skal jeg lige vide. Bruger man Tinder herude? Er det sådan, man hooker op, eller... Gør man det bare face to face? Der er en eller anden blå trøje, der var sådan, oh yes, det gør man. Okay, kan man gøre det her på Smukfest? Anders, skal vi få en mikrofon over til... Vi bliver nødt til at høre en historie. Okay, er der nogen, der har en god Tinder-historie her fra Smukfest? Ja? Ja. Kom med den, Mark, kom med den. Jamen, jeg hedder Johan. Hvad er Johan? Stemmen, den er lidt krasen. Nå, jamen det er jo bare lige, det er jo rart, at man lige kan møde nogle nye mennesker jo. Og så det er så. Og så når man møder dem, så kender de sgu alle sammen også. Altså, de kender jo alle sammen den unge Peter ved jeres side, fordi han har sgu næsten allerede smadret dig med det mand, jo. Hvad for noget? Hvad siger du der? Har jeg smadret dig? Jo, hvad? Det hørte jeg ikke. Du har også været der. Nå, været der? Ja. Alle andre mødte på Tinder også. Er det så at finde en pige, hvor Peter ikke har været der, eller hvad? Spurgte du lige, da du sådan var inde i teltet der, kender du tilfældigvis Peter? Ja, ja, ja. Og så siger du bare, køl sådan. Ja. Så tænkte du, fedt mand. Så. Er det et kvalitetsstempel? Hvad tænker du om det? Nej, Jeg skal lige høre, hvad blev der sagt med mit navn der. Det jeg var ikke lige helt med. Nej, men vi skal lige høre historien. Der var en Tinder-historie. Nej, men der er nogle stykker, men det... Okay, og vi har kun... Hvad dag er det i dag? Torsdag? Ja. Det er fart på. Godt gået. Ja. Der skal spørges med en sjern, det varme jo. Jeg har et spørgsmål. Altså det her med, når man er på festival,
altså, er det en ting, at man scorer på festival? Fordi jeg tænker, der går jo nogle dage i streg, så bliver man bare sådan lidt ulækker og svedig. Okay. Så det er lidt lige meget, det smager. Det er det samme for alle, jo. Okay. Det er kun de første tre slik, der er grimme. Men så får man også lige sin salte. Det er godt nok. Nå, jeg tænker, at det er, sådan, det er jo ikke fordi, man er på en festival, at man så bare siger, at det er celibat, fordi alle er ulækre. Det bliver bare lidt sådan lidt, nå jamen så. Så holder man sig for visse ting, og så er det sådan, det bliver. Vi er jo flokdyr, kan man sige. Hvad er der nogle scorer, Pete? Jeg mødte nogen i går, hvor de sagde, at det der med at ødelægge sit eget telt, altså det er sådan en legit score-ting herude, fordi så mangler man et sted at sove, og så tager pigerne en ind. Er det korrekt? Er der nogen, der har lavet den? Eller er det bare en dum myte? Altså, vi har nogle piger her i publikum. Er der nogen af jer, der vil falde for det, hvis der bliver fyret sig af mit telt med stykker? På røde? På røde? På røde. Jeg ved, lige, I ved, Tom, vi skal lige høre, hvordan... Ja. Ja, okay, vi starter her. Ja, lad mig høre. Det var bare lidt dårligt vejr den anden dag. Ja. Hvad sker der så? Så teltet, det er det bedste tilflugtssted. Der var lidt hul i mit telt. Der var hul i telt? Ja. Har du lavet hullet i teltet selv? Måske. Lige lidt. Og fungerede det? Ja, det virkede. Ja, men er det så fordi, man lige siger, du kan godt komme med ned og se mit telt? Så man bliver nødt til at smadre det. Jamen, man skal have bevis, jo, for fanden. Jamen, det er det. Ja. Så det er sådan, det foregår. Man skal faktisk lige vise. Altså, kan du se, det er rigtigt? Det er helt fladt. Ja. Ja, det er sådan noget. Drengene, de er så dumme. De går altid og blærer sig med sådan nogle ting. Og så finder pigerne ud af det, og så er vi er så nemme at gennemskue også, fyre. Det har jeg ikke gjort, piger. Men det ved de jo godt. Og så det er derfor, de gerne skal ned og confirme. Det er derfor, vi bliver nødt til at ødelægge vores eget telt. Fordi hvad nu, hvis de siger, ah, makker. Det tror jeg ikke. Er der lyd? Hvad sker der, Anders? Anders Thy, vi skal lige have mikrofonen til hende i den hvide tanktop der bagved. Ja. Jeg vil lige sige, ham makkeren, der sidder ved siden af Johan. Kan du ikke lige rejse dig op? Og så lige tage din hat af dig. Prøv lige at se en brille. Prøv lige at rejse dig op. Hold kæft, den er fed. Nej, brillen for fanden. Nej, god brille, det der. Jeg vil være med. Hvad hedder ham der med det rigtig, rigtig lange nakkehår? Og han har lavet en eller anden populær sang på TikTok. Han har sådan en brille, han har været med i en Pulsef. Vi er ikke på TikTok, mate. Jeg spørger ikke, jeg er fucking oldtids... Nå. Vi skal lige høre dig, der har mikrofonen nu. Hvad er dit navn? Jeg hedder Signe. Hej, Signe. Jeg har et spørgsmål til dig. Så hvis er det kæresten, der sidder ved siden af? Det skal vi lige høre. Det er kæresten, der sidder ved siden af. Skide godt. Jeg formulerer mig lige korrekt, så. Alright. Hypotetisk set. Hvis man nu er en single kvinde, og man er på festival, og der kommer en fyr og siger, hej, mit telt er i stykker. Der er 800 telte rundt om en, ikke? Kan jeg sove hos dig? Var den gået hjem? Det er måske lidt en dårlig undskyld. Men den er også sød, ikke? Er det mere sympati og sådan? Ja, det er måske lidt mere sympati. Men det er han jo ligeglad med. Han skal bare ind det telt, jo. hvad med markeren ved siden af? Hvad er dit navn? Du er bedre halvdel. Frederik. Hvordan scorede du, Signe? Var det telt? Var det teltreplikken? Det var ikke telt, der var sgu med arbejde. Er I blevet kærester før eller efter smuk? Skal vi lige høre. Hvad? Er I blevet kærester før eller efter smuk? Skal vi lige høre. Jeg var før smuk. Okay. Fair nok. Ellers var der en real champ. Ja, jeg fandt det lige. Ellers var der en real champ. De er lige på pause under smuk. De sidder lige og hygger ned. Kig over, er vi det? Hjælp free pass. Alright, fair nok. Det var ikke en telt. Det var ikke en telt. Det har du varmt. Nej, det var det ikke. Okay, fair nok. I kan godt se, det virker ikke rigtig godt, det der gutter. Jeg tror ikke, det er vejen frem. Jeg har lige et spørgsmål til Signe. Hvis man som pige nu skulle score en dreng, hypotetisk. På festival, hvordan gør man så festival, det? På festival, hvad gør man så? Ja, så hele forreste række, de har bare kigget op på os indtil videre. Men lige der er så sådan... det er virkelig vigtigt, at du snakker højt nu, nu skal dem ned i bagenden også lige høre med. Det ved jeg simpelthen ikke. Prøv noget nyt, i stedet for at gøre alt det, de andre gør. Prøv noget nyt. Hvis man som pige skal score en dreng, eller en dreng skal score en pige. Det går vel begge veje, tænker jeg. Jeg føler, som pige, så skal man bare være der. Sådan hjemme. Det gør det, ja. det er ikke ret. Min umiddelbare holdning. Du er relativt nem at score. Ja, jeg er sindssygt nem at score, virkelig. Det tog han ikke ret lang tid. Klar, hun sidder derovre og tænker, hold kæft, hvor er du dum, Dan. Bare sådan... Okay, hvad så? Vi bliver nødt til at vide sådan, som fyrene. Hvad ville være godt? Det er jo vigtigt at få at vide af en kvinde. Vi behøver ikke kun at gå ned. Vi behøver ikke kun at...
gå efter dig. Kan vi gå ned? Kan vi få nogle kan vi få nogle andre kvinder i publikum? Måske med Anders. Kan vi få nogle af dem der sidder nede? Der er to mere nede, kan jeg se. Ja. Efter den hurtige brille dernede. Den er fed. Jeg vil med at du har sådan nogle safe, altså sådan hvis den falder af, ikke? Ja. Hun har en klasse stemme hende her. Har hun en frodig stemme? Hej. Hvad spørger I om? Jeg skal lige høre, hvad er dit navn? Jeg hedder Senia. Hej Senia. Hej. Hvis man som fyr skal score en pige på festival, og teltreplikken den er opbrugt, ikke? Hvordan gør man det? Jamen, så går man lidt rundt i nogle camps. Skal jeg slå en pløk i dit telt? Spørger, om man må låne en ølbong. En ølbong? Tager man nogle ølbong sammen? Ja. Ja. Men så ikke er hende fuld. Hvis man så tager en flot ølbong, så får man lov at komme i teltet. Ja. Gud, du slugte den øl der hurtigt. Det er nemt at komme i kontakt med folk på den måde. Ja, præcis. Så kører snakken jo derfra bagefter. Så man låner en ølbong? Ja. Eller så låner... Åh ja. Ja. Er det så også det, du gør den anden vej rundt, hvis du gerne vil score en fyr? Ja. Ølbong. Så gør man da bare lov at tælle, og så spørger man jer. Tutter? Må jeg tage en ølbong på dig? Eller det. Så er det en anden slange... Det er en anden slange, vi bruger her. Eller hvad? Hvad? Det er med løgn. Jeg ved ikke, hvordan man formulerer det. Nu stikker det af. Alright. Tusind tak, tak for svaret. Tak til Senia. Okay, gutter, there you have it. That's the answer. I har teltet, I har ølbongen, og så that's it. Det er de to trick, vi går med. Ja. Alright. I må lige skrive til os senere, om de virkede. Gerne nogle selfies. Er der noget for lige at tage tilbage til lidt træning? Vi kan godt køre nogle damer senere. Hvad er der nogen, der følger et struktureret træningsprogram? Prøv lige at række hånden op. Der er en marker. Der er en marker. Er der flere, der følger et træningsprogram her? Et eller struktureret træner træningsprogram. Helt random. Ja, tak. Der er tre ude af publikum. Hvis han ikke siger DN eller Fortis nu, så er han ude. Push på legs. Alright. Hvad hedder du? Hvad hedder? Rundum. Rundum? Sagen øjeblik. Der er total forståelse for stemmerne er fucked. Der var tænds i går, så... Hvad er navnet? Brøndum. Brøndum? Ja. Jeg elsker det. Det kan politikere. I love it. Altså, jeg tror ikke lige, det er ham, jeg er opkaldt efter, men... Hvad for et træningsprogram kører du? Jamen, det er et, jeg selv har lavet. Jeg er også uddannet PT. Så, så jeg selv lavet det. Okay. Lidt sjovere. Og hvad gør du, når du kommer hjem fra festival her? Træner du hernede? Det skulle begrænse meget, det er blevet til. Altså, der var en, der kom første dag med sådan et gym membership, og jeg tænkte, det skal jeg da bruge. Ja. Det skete ikke. Nej, så dedikeret persontræner du ikke? Nej. Der er jeg lidt mere dedikeret til druk. Røde, skal du lige have en sådan her, eller hvad? Ja, du ser sgu lidt bøjt ud. Hvad så, når du kommer hjem? Jamen, så skal jeg lige... Jeg tror, det hedder rigtig meget cut, fordi der har været rigtig meget druk i noget tid. Og så skal styrken nok også genopbygges lidt. Jeg skal lige høre, skal du cut efter festival? Er det ikke nu, man skal være cuttet? Jamen, bror, jeg fuckede det op, altså. Det var jo også sommer inden festivalen. Det er jo derfor, smuk ligger af helvedes det. James. Altså. Den skal holde så lang tid, ikke? Altså, ja, det skal den. Altså, der er ikke noget at gøre. Ja. Er der nogen her, der har cuttet ned til smuk, nu skal I være ærlige, ikke? Ribbede gutter dernede. Der er nogen, der sidder og nikker dernede. Alright. Tænker I så på, når I har cuttet ned her, er I så bange for bare at fuck det helt op, når I så er her på festivalen? Det skal fuckes op. Alright. Kører I bare full on protein shakes, og så bajer. Der er lige et par bænke derovre. Mest bajer. Alright, fair nok. Nå, jeg tænker som udgangspunkt, så hvis jeg skulle til festival, og jeg skulle rende rundt i bare kasse, så havde jeg jo cuttet ned til festivalen. Åh nej, vi har en makker fra i går, vi simpelthen lige skal hilse på. Kan vi lige få mikrofon over til ham? For helvede. Det er fucking... Ja, jeg elsker det. Hvad så, boys? Han skal have stærkere end en solstræk, ham der. Ja, du ser også frisk ud. Tak for i går. Det er for jer, der ikke ved, hvem det er, hvilket måske er mange af jer. Det er coach fra Tovtrækkeri. Yes, vi er stolte. Vi er klar til næste turnering. Det gik pis godt i går. Så sorry, jeg er stadig lidt stiv. Han tror, det er sådan noget. Hvad hedder du? Hvad er Lukas. Lukas? Yes. Du ligner ikke Lukas. Okay. Spurgt. Nå, boys, jeg skal ned og floppe rundt nede i vandet. Kan I have det godt? Åh, hyg dig, mate. Vi ses, Lukas. Læg den ned. Prøv lige at sniffe en Pamol eller et eller andet. Det ser helt skæv ud. Ej, det er godt.
Igen, han vidste ikke, hvor mange mennesker der lige så med der, tror jeg. Han gav mig to mikrofoner. Prøv lige. Kom der nogen, der har været med i, hvad hedder det, konkurrencen i går? Mathias Holmdahl eller noget? Yes. Ja, det er stort. Og vi har to. Har du ømme stænger? Nej. Ja, for fanden. Nej, lavede du swats? Nej, så... Okay, fanden nok. Sku nok derfor. Mathias Holmdahl, ham der sidder der i midten, mellem... Der er to med hat, og så er der en i midten med højt hår. Derovre. Ja. Kan du ikke lige komme her? Nå, så højt er det heller ikke. Mit hår så engang sådan ud, der var engang. Mit hår så engang sådan ud. Det var fantastisk. Det er meget stress siden. Hvordan har du det i dag? Du gav den sat med gas i går. Ja, jeg har jo film lige på de mader der. Film på dem, for helvede. Du er godt bygget. Okay. Nej. Der er lidt gode stinger her. Har vi en mens fysik pose, eller er det bodybuilding? Kan vi få nogen her? Det er jo faktisk, sådan, jeg kender jo godt med Mathias Holmdahl. Han har jo kørt flittigt det programmer for DN Coaching. Ja, det er jeg glad for. Kraftedeme godt. Ja, det virker også. Men det er ikke derfor, du ser sådan der ud, er det det? Mm-hmm. Hvad? Det er ikke derfor, du ser sådan der ud. Ah, jo. Okay. Det er lidt af det hele. Ja, det er godt. Okay, hvordan har kroppen det? Ja, jeg er øm i dag. Det var kravlet ud af teltet i morges. Så. Du var med i alle discipliner, var du ikke det? Jo. Ja, okay. Så det er også lidt svært at stå op nu, faktisk. Ja, så sæt dig ned. Ja. Man ved ikke, om det er alkoholen eller squatsene. Ja, man må godt sætte sig ned, ikke? Sådan. Sådan. Så jeg tænker, Mathias, har du tænkt dig nu, når der er så godt udstyr til rådighed her fra Fitness Angro, regner du med at skulle træne her igennem denne uge? Vi snakker faktisk lige om, at vi lige skulle op og skifte til badeshorts, så lige få et pump og så ned i søen eller noget. Alright. Sådan. Det er altså en rigtig mand, der snakker der. Ja. Alright, I like it. Okay, så det er primært faktisk bare for at få pump, til man skal ned og bade det her gym der. Ja, det er sådan lige to ølbongs, og så lige en træning, og så ned i søen. Jeg elsker det sæt. Jeg elsker det sæt. Okay. Mm. Det lyder godt. Jeg tænker, det er i hvert fald nice, det her med, at man har mulighed for at træne på. Det er sådan, det kan godt overtale mig til potentielt at skulle til noget festival på et tidspunkt. Altså, der er sådan nogle træningsfaciliteter her. Det er sgu okay. Det vil jeg sige. Ja. Okay. Jeg tænker, at det vi skal måske dykke en lille smule ned i, der kunne være meget sjov, det er, når I ligesom kommer til festival på den her måde, og nu er der jo en del af jer, som er 18 år gamle, er der nogle af jer, som sådan har tænkt i de her baner med, at men okay, når jeg så efter festivalen, så tager vi træning seriøst igen? Ja? Okay. Hvor ofte er det sådan? Er det hvert år, det sådan er op til sommeren, så træner man hårdt, og så i sommerferien, så er der sådan lidt en down-periode, og så træner man hårdt efter sommeren igen? Har jeg ret i det? Så typisk sådan? Okay, fair nok. Hvordan er det? Har I motivationen til at komme i gang igen efter sommeren? Er det fint, eller føler man nogle gange, at man sådan... Okay, man har haft et layoff, man har ikke trænet længe. Det er svært ligesom at skulle starte forfra igen. Har nogen af jer oplevet det? Jeg hedder Mikkel. Hej Mikkel. Hej Mikkel. Det var det. Så hvordan, har du prøvet det før? Lad os tage for eksempel sidste år. Hvordan gik det så med træningen efter sommeren? Jamen, det gik fint nok, men... Har mikrofonen helt op til munden? Jeg er lige blevet student her til sommer, så... Okay. I er nok drukket i halvanden måned nu. Straight, så... Dansk kultur er fantastisk, ikke? Altså. Lige præcis. Vi er klar til at ramme grinden igen. Ja. Og tillykke med hugen. Ja. Mange tak. Hvad fik du af karakter i hugen? Fuck karakteren. Fik du nogle mærker eller fuck karakteren. Jeg bestod. Har du fået lyn i hugen? Nej, det skal drenge ikke have. Nej, lige præcis. Det er noget grimt noget. Okay. Ind i lyn. Okay, så hvad så forrige år? Hvordan gik forrige år efter sommerferien? Fik du trænet der? Det gør jeg, men... Det husker jeg sgu ikke lige så meget af, i hvert fald. Du husker ikke sidste år? Nej, ikke efter studentetiden, der tabte det på hjerneceller. Okay, fair nok. Du har været blackout i et år. Det er virkelig en af. Du har levet. En heftig dranker, vi har mærket. Det kan jeg sætte mig ind i. Okay, det er fandme i orden. Hvad med gutten ved siden af med de store ben? Hvordan har du fået så store ben? Jeg kører lidt DN coaching, full body. Er det rigtigt? Ja. Er det full blown? Ja, lige præcis. Alright, mate, I like it. Okay. Jeg skal høre, spiller du fodbold? Altså, not enough. Jeg er der, når de får brug for mig. C4 i Varde. Du er Varde genser. Du er på vagttelefonen. Fedt med dig. Hvordan er det alle kammeraterne, der med? Er i en gruppe her? Vi er alle på forreste række. Og så sidder der nogle boys, dem der har jeg. Så nogle boys der bagved. Ja. Okay. Det er sat med i orden. Okay, er I en camp så sammen? Så I har flere telte, hvor I ligger sammen? Forreste række, vi er alle sammen samme camp. Og de bor så over på Mark 3 helt over bagved. Okay. Det er Peter. What a loser. Ja, over i føleren. Hvad? Så er du over på Mark? Eller hvad hedder det? Men så er du helt over bagved. Jeg ved ikke, hvad det hedder derovre. Det ved jeg heller ikke.
Okay. Ja, jeg skal høre, hvad nu har du bygget de der store stænger der. Synes du ikke det er, har du ikke svært med så ikke at træne her på festivalen og så? Jeg synes sgu det var lækkert. Det er dejligt, det er til rådighed. Vi fik også lidt køle ben i går også, så ja. det var sgu lækkert. Okay, det var godt. Jeg tænker, hvad ser du frem til her på festivalen? Har du noget specielt, en kunstner du godt kunne tænke dig at se? Jeg glæder mig til at høre Minds i aften. Minds, ja, Mind9. De er fede. Fuck, ja. Vi ses derinde. Ja. Og så Kaiko, han går på 1:45, ikke? Jo. Fandme sent, ikke? Ej, det skal nok gå. Ja. Er du vågen der, Peter? Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, Peter, vi skal stå ind til Minds i aften og være helt bøjt. Hvornår går Minds på? Klokken 12 eller sådan noget. 11. Something. Ja, den kan jeg godt lige trække til, tror jeg. Something. Okay. For dig, Peter, hvad har du af planer nu her? Jeg skal overleve det her lige nu, vi er gang i. Det er det første, og det er det eneste, jeg tænker på. Jeg sidder og holder øjnene åbne. Jeg er træt. Jeg er rigtig træt. Og så skal jeg hjem. Så skal jeg finde hjem til Føla på en eller anden måde. Der er gang i campen, når jeg kommer. Jeg havde tænkt, jeg skulle have en lur, men det er jo... Det får jeg sgu nok ikke lov til. Og så tager vi den derfra. Så er jeg rigtig... Jeg gider ikke åbne min mail, og... Det, der er ingen grund til, at vi gider det. På campen? Overhovedet ikke. Okay, hvad med sådan nogle hundkøn og sådan noget? Gør du dig i det her på campen? Er det bare kun druk og kunstnere, vi er ude i her? Ja, det... Absolut ingen hundkøn? Der ingen, absolut ingen... Ren celibat. Hvad siger du? Ren celibat, ja. Ja, der er lidt hundkøn, ikke? Så var der en anden en, der havde filmet dig nede på pladsen i går, hvor du havde et stykke hundkøn på nakken eller sådan noget? Et stykke hundkøn på nakken. Ja, jeg har Sara Krogkrog på skuldrene. Vi skulle lige... Hej. Nej. Det har jeg ikke. Jeg har Sara på skuldrene, fordi vi var blevet væk fra folk. Så vi var nede og hørte Chef Records. Så var hun lige på skuldrene, ikke? Så det er der en, der er fanget. Og tak for det. For jeg ser med presset ud. Og hun vejer ikke mere end sådan 50 kilo, så det... Du er helt presset på det. Det var ikke på grund af hende, jeg var presset, tror jeg. Så. Vi gik skud til tøserne lige kommet der. Karoline, min klient. Hello. Hej. Anders Sy, stik lige Karoline en mikrofon herovre. Helt oppe foran. Heroppe, Anders. Alright. Han vader rundt, Anders. Ja. Det har alle. Det er fucking godt. Kan du lige rejse op? Kan du se? Hej, okay. Skal vi lige rejse med? Alright. Karoline, hvordan er det so far her på festivalen? Har det godt? Det er skide hyggeligt. Vi bor nede på banerne, så der er sådan lidt mere rent. Helt ind til munden. Hva? Der er lidt mere rent nede på banerne end her, men det er super hyggeligt. Bor du også nede? Er det nede på Føler, ikke? Er det? Jo. Ja. Yes. Ja. Vi holder også langt væk fra jer. Lad nu være med at lade som om du ikke ved, hun bor dernede, mand. Ja, det kan kun gå galt, ikke? Ja, det kan kun gå galt. Jeg tror, du er ret i. Okay. Ja. Nå, bor du også dernede? Nej, det var da pludselig. Hvad gør du den her uge med din træning? Yes. Okay. Og det skal lige siges, det er træner-klient, vi har med at gøre her, så... Jeg har jo fået strenge ordre fra dig om, at jeg bare skal give den max gas, ikke? Jo. Den skal bare smadre din skulder. Eller noget. Ja, du måtte jo ikke være med i går på grund af Daniel, vel? Nej. Er det ikke korrekt? Jo, det er rigtigt. Jeg fik at vide, at min skulder skulle have ro og min hoftebøjer, så... Kan du ikke lige fortælle alle... Jeg måtte ikke brille her overhovedet i går. Tak for det. Kan du ikke lige fortælle alle her, hvor meget du kan bænkpresse? 90 kilo. Oh, wow. Okay. Altså, boys. Kan vi lige få en fucking... Applaus for det, mand. Hvad med sumo dødeløft? Hvad var det sidste, du sluttede af på? Var det 150 gange 2? 150 kilo gange 2? Åh, oh, ja. Der sidder nogle boys hernede og tænker... Det går nu. Gud, hvor er vi dårlige. Kraftet med løgn, det her, mand. Ja, jeg skal lige spørge, inden vi går videre. Håndsoprækningen, hvor mange synes sumo er snyd? Godt, I kan godt få lavet plads. Så kommer du lige herhen en gang. Træner. Nå, det er noget andet. Så snyd. Det er altså, bare et andet løft. Det er jo bare snyd. Ja. Det er jo ikke, det kommer an på, hvad man vil, ikke? Hvis du bare vil løfte noget tungt, når du er bygget til sumo, så lad køre sumo. Ja, det var at sige, jeg kan jo ikke løfte en skide konventionel. Jeg er kun stærk i sumo. Det er bare sådan, ja. Og ja, det er eller du også ret stærk, ikke? Ja, det er rigtigt nok. Jeg har ikke nogen undskyldning, faktisk. Alright. Nice, mand. Jamen, Tak. Tusind tak, Karoline. Ja. Det gad jeg, du var inde. Der er kommet et spørgsmål, hvor jeg måske skal bruge seernes hjælp. Har vi fået et dilemma, eller? Nej, ikke et dilemma. Ja. Men vi skal tage tid på noget. Der er nemlig en, der spørger, hvor hurtigt Daniel han kan inhalere en ølbong. Ja! Oi. Yes! Nu snakker vi! Men, ja, tak! Jeg skal, yeah, yes! Der er en makker fra Varte på vej. Nej, godt. Er der nogen, der kan skaffe os en ølbong? Det er simpelthen løgn, det her. Er der nogen, der kan skaffe sig en ølbong? Der er ikke nogen, der har en ølbong. Folk, de har lavet den ligge i dag. Folk det, er presset. Det er rigtig fint, så behøver jeg ikke at gøre det. Mm. Vi kan også bare køre en almindelig øl, så. Er jeg stadig, Brønne?
Vi kan jo lige tage et spørgsmål, mens vi venter på ølbongen så. Ja. Ej, skal jeg suge det sådan satan der? Er der nogen ude blandt publikum, der har et spørgsmål omkring whatever? Kan vi få en mikrofon herover? Har med de store ben. Hvordan går det med Peter Bensens Tinder game? Det er også en god start. En hård icebreaker. Jeg har faktisk slukket den. Du har slukket din Tinder? Ja, altså jeg har slukket, så andre ikke kan se. Jeg er der stadig. Ja. Blev det for meget, da du kom hernede? Jeg har lige skiftet mig selv ud, hvad? Blev det for meget, da du tændte den hernede? Ja. Så stak det af. Jeg har 4 powerbanks på, men det virker stadig ikke. Den bliver bare drænet. Den bliver drænet. Jeg har faktisk hoppet af Tinderen. Det er også en tidsrøver, ikke? Altså, for satan, man bruger meget tid på skidt. Tinder en tidsrøver. Ja, det er tidsrøveren. Så det bare swiper i flere timer. Så det går... man kan ikke sige, det går dårligt. Det går heller ikke godt. Det er sådan lidt... det går. Så, tak. Tak for det. Er der nogen, der har nogle andre spørgsmål? Yes, sir. Hvad var fedest? Dagen i går, eller Mortens 30-års fødselsdag? Dagen i går. Er du klar over, hvor fed min 30-års fødselsdag var? Og det fede var, at når man bliver så gammel, så kan man holde det med dem, man har aller kærest, ikke? Og tættest. Så Peter bliver ikke inviteret. Når jeg bliver 40 her til november, så kommer du ikke med, kan det skal jeg sige. Ja. Godt. For jeg, der ikke ved det, så blev jeg 30 i april og holdt en overdød i fødselsdag. Alle nærmeste. Jeg glemte at invitere Peter. Det har jeg i hvert fald fået at vide, at jeg ved ikke hvor mange. Det var jo sådan, efter vi havde optaget podcasten, så ryger der jo folk i min DM eller i min spørgerunde og skriver, hvorfor... Seriøse spørgsmål i mine spørgerunder. Hvorfor inviterede du egentlig ikke Peter? Ja, helt seriøst. Hvad er det? Hvorfor gjorde du ikke det? Jeg er jo egentlig også oprigtig nysgerrig. Ja, det er faktisk også. Hvad ligger der til grund for, at du ikke lige for du sendte en brev du til mig der? Det kunne godt være andre spørgsmål. Jeg tænker, det må være en beef. Der er et eller andet der. Jeg tror også, der er noget. Ja, der er noget beef i det. Den tager vi lige bagefter. Sådan er det på grund af læggen? Er det på grund af læggen? Er det for svulmende? Vi har også et træningsspørgsmål, faktisk. Hvor der er en, der spørger, om man kan lave... kan man lave den samme øvelse i 1-2 år? Hvis man fortsat laver progression? Ja. Uddyb. Daniel, jeg kan jo huske... jeg vidste ikke, om du ville fortsætte. Nej, du er lidt slukket. Så nu tager jeg den lige. Daniel, jeg kan jo huske for et år eller to siden, der havde vi en eller anden snak om det her med at få fuld potentiale ud af nogle løft. Og jeg kan huske, du ændrede lidt din hypotrofi-tilgang i forhold til A- og B-øvelserne. Ja. I forhold til at pick one, et eller andet. Kan du måske ikke lige uddybe lidt, hvad du gjorde der? Fordi du har haft god succes med det med mange klienter. Altså, jeg har det sådan, jeg tror, de fleste folk, som er nye til at træne, der oftest handler det om at bare lave noget, der er sjovt, så man faktisk holder motivationen, så man bliver ved med at komme ned i træningscenteret. Men når man kommer til et vist punkt, så er det bare ikke der, du laver fremskridtene længere. Så det største, du skal gå efter, når du skal bygge muskelmasse, hvis man sådan skal give ét fucking tip, det er at lave det, der hedder progressiv overload. Og progressiv overload, folk har sikkert hørt det 1000 gange, nogen har jeg aldrig hørt om det før. Det handler om at blive stærkere i et given løft, som rammer en given muskelgruppe. Så lad os sige, at I gerne vil bygge stort brystkast, det vil de fleste unge gutter gerne. Så find en brystøvelse, som I synes, I connecter godt med. I kan virkelig mærke, at I bruger brystet, I kan mærke, at I er stærke. Og så gælder det bare om at bygge den tungere og tungere og tungere over tid. Eller samle flere og flere gentagelser. Og problemet er nogle gange, at folk de skifter så ofte øvelserne ud, at de når egentlig ikke at se den her progression. Hvor jeg har ofte set god succes med at have folk til at køre, lad os sige, den samme brystøvelse i 6 måneder i streg, som den første øvelse. Og så kan man altid bytte B-øvelserne ud, C-øvelserne, B og C, så mener jeg de senere øvelser i programmet. Men det her med at ligesom vælge, okay, i de her 6 måneder, der dedikerer jeg mig selv til skrå bænkpres med håndvægte. Og mit mål det er at finde en vægt, jeg kan tage 4 sæt af 6 med. Og så bliver jeg ved med at bygge den vægt op til, at jeg kan tage 4 sæt af 10. Og når jeg kan tage 4 sæt af 10 med den her vægt, så går jeg op i kilo igen. Til en vægt, hvor jeg nu kan tage 6 gentagelser, og så bygger jeg den op til 10. Det er bare et eksempel. Men det her med at bruge lang tid på et løft. Fordi hvis du over tid går fra, at du kan løfte 30 kilo gange 6 i dumbbell chest press, til nu at kunne køre, lad os sige, 38 kilo gange 6 i dumbbell chest press, guess what, så vil dit bryst automatisk vokse. Der er ikke så meget guesswork omkring det, hvor det er sådan, hvis man hele tiden bare mixer det op og laver nye øvelser, så bliver det mere sådan noget, men når vi prøver bare noget, og så håber vi, når året er omme, at min brystkasse er større. Men det er bare et faktum, hvis din muskel bliver stærkere, og i dag meget stærkere over tid, så vil din brystkasse vokse.
Og jeg tror simpelthen, det er en ting, der gør, at folk, grund til, at folk ikke gør det her, det er fordi, de kommer til at kede sig. Men faktum er, at hvis du vil have rigtig gode resultater, så vælg for eksempel en presøvelse, der rammer bryst. Vælg en rygøvelse, som tydeligvis rammer ryggen. Vælg en benøvelse, som rammer din quads. Og en benøvelse, som rammer bagsiden, altså baglår og balle. Og så vitterligt, så bare nail den øvelse. Bare repetere den øvelse et halvt til et helt år i streg. Bliv strong as fuck i de bevægelser, og så vil I se øget muskelmasse. Så jeg tænker helt sikkert, at du kan sagtens køre den samme øvelse. Og hvis du så skal have variation, så kan du gøre det i nummer 2 øvelse, nummer 3 øvelse. Der kan I godt mixe det op og lave flies i andre vinkler og diverse andre pulldown varianter. Men det der med at have den samme øvelse som den første, altid, det vil jeg helt sikkert anbefale. Det er også motiverende, ikke? Du kan jo se sort på hvidt. Jeg løfter tungere. Ja. Det der med, at min brystkasse voksede, og det er bare fordi, det er godt lys i dag, eller hvad det nu er. Det er sådan lidt mere uhåndterbart. Det her, du kan se, nu løfter jeg de her 30 kilo håndvægte fire gange for 4 måneder siden. Nu løfter jeg dem 8 gange, eller andet. Præcis. Sort på hvidt, ikke? Det er datavenligt. Det er dejligt. Jeg tror også, det kom jo, der var jo en skrøne engang i forhold til det her med muscle confusion. Og jeg tror måske, et spørgsmål, der kommer lidt... Shot i musklerne. At der var en gang, hvor man troede, at jo mere variation man havde i sin træning, jo bedre resultater fik man lidt. Men folk fik det lidt misforstået i forhold til, om det skulle være hver dag eller hver uge. Men det, der menes, var egentlig bare, at man skulle have nogle forskellige øvelser på ugentlig basis for at få lidt mere komplet træning. Og det var egentlig nærmest bare det. Mm. Så det blev kørt lidt ud af en tangent, det der med, at man hele tiden skulle lave et nyt program hver uge, eller hver anden uge, eller hver fjerde uge, eller et eller andet, ikke? Præcis. Er der nogen derude, der skifter øvelser hver uge, hver anden uge, eller noget? På at række en hånd op. Jeg skal bare lige høre, har vi ikke fået den ølbong ned? Brøndum? Yes, vi er klar. Det skal vi ikke glemme. Du skal ikke tage... Du begynder at snakke rigtig meget, kunne høre. Ja, du prøver lige at se, den var der. Ja. All right. Tale udenom. Er det nu? Ja, det er nu. Daniel, vi skal derude foran. Er det seriøst? Ja, det er helt seriøst. Det er. Du skal bare inhalere den der. Og det spørgsmålet lyder på, hvor hurtigt kan Daniel inhalere en ølbong? Så er det så sekunder? Er det det, vi er ude i? Hvor er vi henne? Forhåbentlig kun sekunder. Skal vi lige op og stå en gang, så ser vi lige. Og det var halvanden time. Det er helt lige op og stå. Du kan godt, du den op, ikke så meget skum, altså den skal bare... Så skynd dig. Helt klassisk. Hvad skal du? Han skal pisse. Nej, du går ikke også. Nej. Du bliver lige siddende lidt. Altså jeg siger bare, der hvor jeg kommer fra, der bliver jeg jo kaldt bongdom. Så altså, selvfølgelig har jeg en bong. Sådan. Er du også hurtig til at tage den selv? Jeg tager i hvert fald rigtig mange, og er semi-hurtig. Semi-hurtig, okay. Lad os se, om du kan slå Daniel. Lad os få dig op foran kameraerne. Det er kraftedt med løgn. Ja, man, all right. Vi skal have den stemning! Og det er sådan noget ned på knæ og sådan noget, Daniel, for du er jo voldsom. Jeg tror faktisk, jeg ved ikke engang, om jeg har gjort det her før. Du skal bare åbne svælge. Morten, kan du lige holde mikrofonen her? Du tykker 5.000 kalorier om dagen, det der, det er nemt. Dig, der er kommet med den idé. Tak for det. Det var fedt. Skal jeg ned og sidde? Skal jeg stå op? Nej, du skal ned på knæ. Lige lad være med at træde på ledningerne, ikke? Er I klar? Kom. Og vi siger 3, 2, 1. Der køres! Ja, tak! Okay. Easy. Har vi en øl mere? Altså, der må satme være nogen, der har øler her. Det var nemt. Ja, tak. Hent en øl for fanden. Det er ikke meget godt, det der. Jeg har aldrig taget en ølbong før. Var det ikke okay? Var det respektabelt? Var det din første ølbong? Den første ølbong, tror jeg. Åh, sindssygt, det der. Forsvandt bare. Der er mange ting, du gør sent i livet. Du er også ved at tage kørekort nu. Jeg sidder bare ølbong. Lige ned i spillet. Der sker mange ting her i din struktur. Ja, det er rigtigt. Så er det. Man har ikke travlt. Hvad for noget? Man har ikke travlt. Jeg skal ikke travlt. Nej. Immer. Okay. Du indhenter også din din druk her lidt senere i livet. Det, ja, men jeg startede hårdt ud med druk. Og så havde jeg lige en pause på en 3-4 år, og det er så det, jeg er ved at indhente. Vi skal lige have klaret den ølbong her, så den ikke bliver varmere end... Er det Peter Bensen, der skal slå med den ølbong her, eller hvad? Kom du bare ind på scenen. Skal jeg stå med den? Er det ikke? Jeg troede, det var Peter Bensen, der skulle tage den. Nej, jeg brækker. Jeg har det ikke så godt lige nu. Er du klar? Skal vi jeg tæller ned. Er han ikke bro? Og vi skal lige have noget hype igen. Ja! Alright. Og det er 3, 2, 1. Der køres! Det er sat med i orden, det der. Var den hurtig, den der? Ja, det var rigtig hurtigt. Flot. Det var hurtigere end dig, Daniel. Man, der er du kan ikke mærke, at han åbner. Jeg og hvor er det, de kan få personlig træning hen i bong? Greno? Greno? Er det ikke der, du fra, Mads? Jeg har ikke hjemmeside DM, de kan sende til eller andet. Jo, jeg har faktisk stoppet, fordi jeg har ikke tid. Du...
I kan få forløb, I kan lære at tage en bølbong. Godt det er stærk undervisning. Rundt. Det er lidt ligesom den der YouTube-video, der er med Rich Piana og så ham der powerlifter-coachen. Kan I huske det klip? Hvor de, hvor de dødløfter, tager tequila shot. Dødløfter, tager tequila shot. Og så døde Rich Piana. Kom med. Det er sjovt, fordi der har jo været spørgsmål her, der har omhandlet det meget. Og jeg ved godt, at vi ikke kommer til at få et svar på det. Men der er jo mange, der bare er ikke interesseret i dit kærlighedsliv, Peter. Nej, for helvede, altså, det er sådan... Halvdelen af de spørgsmål, der er, hvornår ser vi Peter i Vild Med Dans? Hvordan har Pede det i dag? Fik han fedtet rotten i nat? Fedtet rotten? Jamen altså, for fanden... Jamen, det er dejligt, der er lidt opmærksomhed på sådan noget. Altså, ja, Peter, jeg tror bare, du skal... Jeg er jo også personlig træner, faktisk. Der sidder bare en masse unge aspiranter her og kigger op på dig og tænker, what a life. What a life. Det er ikke noget fedt life. Jeg skal life. Være som ham deroppe. Ja, hvad, skal jeg svare på noget, eller hvad det var? Nej. Det var bare, nej, men, godt, det hvis du gider, for. Fik jeg fedtet rotten i nat. Ikke. Nej, jo ikke. Altså, den er fedtet, men det er fedt. Den er fedtet, men det er ikke noget at gøre. Den har vi snakket om tidligere. Jeg var faktisk i bad i morges. Jeg vågner jo helt... Ja, min telefon er gået ud. Og jeg vågner kun ved, at Christian, min makker der, han vågner også tilfældigvis. Fordi hans telefon er vist også gået ud. Så det var ren held, jeg sidder her. Du var den første, der var her jo. Ja, også. Hvordan kan det være? Altså... Det er jeg får at vide, vi skal være klokken 9, og så er jeg så 20.10, og så er jeg så alligevel den første. Det er irriterende at vide, at du kunne have sovet 2 timer mere, ikke? Ja. Ja. Sådan er det. Ja. Det var sådan Niklas, der glemte alle sine ting. Sådan er det. Han glemte sine briller og sin taske og sådan noget. Det er, hvad det er. Prøv, hvis det var mig, så er Morten blevet sindssygt sur på mig, jo. Jeg bliver faktisk ikke sådan rigtig sur. Så kommer jeg ikke med til fødselsdag. Altså... Ja, du skal holde dig gode venner med mig. Du har hørt, det er jo nogle overdådige fødselsdage, jeg holder. Ja, det er fedt. Så, jeg var der ikke, jeg kan faktisk ikke sige det. Det var der heller ikke. Og nu har det lidt bedre, faktisk. Jamen, han var inviteret dog. Så der var en plads åben hele dagen. Som jeg ikke valgte at fylde ud. Nej, men jeg fik ikke fedtet rotten i går. Så skal vi snakke om det? Er der spørgsmål, der ikke handler om Peter? Ja, det er der også. Et enkelt. Der er et i den sådan lidt mere nørdede ende. Hvor mange her ved, hvad en mesocyklus er? Ræk lige hånden op. Da. P.T. er bag ved mølbongen, han ved det. Hvor mange har hørt ordet mesocyklus, makrocyklus og så videre? Hånden op. Alright. Sådan, der er mange, der kunne gøre det, men uden at høre efter her. Cyklus, så lyder det straks, som om det er noget, der skal injectes i kroppen. Det er det ikke. Pede, periodiseringsperiode, som jeg også går for i Aarhus, ikke? Jeg tager den nu. Ja. Okay. Hey, ja. Helt... Hvad betyder meso, makro? Meso betyder bare fase, så det er den fase, man er i gang med. Det er det program, man har lavet, og det kan vare 3-8 uger, for eksempel. Et eller andet. Det er det, der er flere ting, der påvirker. Så det er vores meso. Så har vi vores makro. Det er cyklusen. Så cyklusen kan vare x antal mesoer. Typisk 4, ikke? Så man bygger det op. Så en makro er en samling af faser hen over en længere periode. Man zoomer ligesom ud, ikke? Eller... Jo, kan vi godt sige zoom ud? Sindssyge moves, mate. Så for at gøre det simpelt, en meso er en måneds træning, typisk. For eksempel, ja. Og en makro er så måske 4 måneders træning. Ja. Og så skal der gerne være samspil, der skal være med en rød tråd igennem de her 4 måneder, sådan, så man sådan ved, hvad man kommer i mål med. Ja, afhængig af ens mål er. Ikke? Det er det, som periodisering handler om, at man planlægger efter det, man gerne vil. Mm. Og der kan man så sige, hvis man kigger på de to ting, som styrketræning typisk, eller årsagen til, at man styrketræner, enten så vil man have muskelmasse på, lad os være helt ærlige. Der skal ikke så meget overvejelse til periodisering der. Det okay, kan man godt, men det er ikke lige så vigtigt, som hvis man for eksempel træner op til at være skærk i nogle løft. Der skal man være lidt mere hyggelig med nogle ting. Præcis. Ja. Er jeg fri nu? Ja, det er så fint. Når man bulker, hvor mange her skal hjem og bulke? Er nogen der skal hjem og bulke? Brønder! Come on, boys! Skal alle hjem og cutte? Der er ikke nogen, der skal hjem og træne. Bare hjem og være tynde. Hvis når man bulker, tracker I kalorier? Nogen tæller kalorier? Lad være med det. Bare ed for satan. Jeg er foran tæller kalorier. Okay, det vil sige, alle dem, der kommenterer, de er hard gainers. Ja. Now we know why. Ja. Kan vi få nogle mikrofoner på ham nede bag? Der var en nede bag med en vanvittig smuk hat. Der bulker og tæller nogle kalorier. Ja, tak. Jeg elsker din hat. Han har lige taget en ølbong. Det så jeg. Har han lige taget en ølbong? Ja, han tracker. Han er i gang med at bulke. Han tracker ølbongene. Jeg har fået 16 ølbong. Flot, mand. Alright, hvad er dit navn? Nikolaj, du ser godt ud, Nikolaj. Ja. Det gør I edder med mig også. Oh, yes. Den hat der, prøv at høre, man skal være mandemand for at gå med sådan en hat. Prøv at se ham, man. Hæft, mandemand. Selvsiden er i top. Prøv lige at se de ben der. Nej. Har du gode ben? Nej. Jeg kan prøv lige.
Prøv lige at stille op på en bænk, mate. Ja, ja, ja. Oh. Nej, var han flot. Det er yes, buddy. Det er en glimrende yes, mand. Genial. Lad os lige høre, hvad tæller du kalorier? Ja, det kan du tro. Er det derfor, du har så et hakket i et skur? I hvert fald en af grundene. I hvert fald en af grundene. Du drikker også bajer, kan jeg se. Du har lige taget en ølbong. Åh, jamen altså, vi er jo på smuk. Ja, ja bror. Der tæller vi ikke. Okay, så bajerne tæller ikke? Ej, ikke lige i den her uge. Ikke i den her uge. Ikke i den her uge. Okay, fair nok. Når du nu kommer hjem, hvad gør du så? Hvis der er nogen gutter omkring dig, der tænker, fuck, jeg kunne godt tænke mig bare at være lidt lige så jack som ham. Hvad gør du? Jamen altså, der er man jo ryggrad. Så er man jo... altså... Discipline. Jeg er slet ikke i tvivl om, du har ryggrad. Det kan jeg fornemme helt heroppe. Prøv at se den nakke der. Det er jo sindssygt. Nej, altså. Brock Lesnar. Oh, man. I er sgu søde. Okay, så lad os lige høre. Er der andre, der skal have komplimenter, så tag den mikrofon. Kom nu med nogle spørgsmål. Prøv lige at fortælle os. Er der nogle gutter omkring ham, som sådan tænker, okay, jeg har aldrig talt kalorier. Er der nogen her, som aldrig har talt kalorier? Nogen her, som godt kunne tænke sig sådan at vide, hvordan skal man gribe det an, for at få bare en lille smule bedre resultater med træningen? Det skulle ofte gerne være ja. Kan du give dem dine bedste tre tips til, hvad gør du med din kost? Jamen, altså protein med hver måltid. Ja. MyFitnessPal. Ja. Og hvad er MyFitnessPal? Hvad er det for noget, MyFitnessPal? Jamen, der kan man jo tælle kalorier ind. Så der lægger man sin kost ind. Ja. Hvad det vejer, og hvad man spiser. Lige præcis. Okay. Og hvor mange kalorier plejer du at spise? Det er omkring 35 til 38. 3500 til 3800 kalorier. Så I kan nok se, at det er sådan et gennemgående tema, det er sådan, det er ret mange kalorier, man skal indbores. De fleste mennesker, når de bare spiser normalt, så spiser de omkring 2000 til 2500. Så hvis man sådan skal bygge noget muskelmasse, så skal nogle seriøse kalorier indbores. Okay, har du et tip mere? Der var protein i alle måltider, MyFitnessPal, hvad mere? Og så spise noget morgenmad. Det er vigtigt. Spise noget morgenmad. Ja. Niklas har ikke spist morgenmad i morges. Hvad tænker du om det, Niklas? Hvad tænker du om det? Kan få en reaktion på, at Niklas ikke har spist morgenmad? Hvad tænker du om Niklas ikke har spist morgenmad i morges? Altså, på smuk er den jo flydende, så præcis, det er øl. Præcis. Okay. Jeg indtager kun flydende ting. Alright. Skide godt. Det er nogle gode tips, du kommer med. I like it. Tusind tak. Okay. Er der nogen her, der ved, hvad DFNA er? DFNA? Ja, okay. Ja. Altså, blå jersey, han har os hver gang. Ja, ja, ja. Er det dig, der har skrevet ølbong Morten derinde? Nej, det er det ikke. Kommer ikke til at ske. DFNA er et bodybuilding show, som er for naturlig, og der er faktisk bare lige en speciel grund til, at jeg gerne vil nævne det og snakke om det. Det er Daniel herovre, der ejer forbundet. Ja. Og alle, der var med til det, de kom med til din 31-års fødselsdag, undtagen mig. Alle inviterede. Vi har også stået telt op, og så holder vi en fest. Nej, men jeg synes, når man sidder med så mange smukke, unge mennesker, så synes jeg, det er vigtigt at snakke om, at man snakker om bodybuilding og styrketræning generelt, som værende en naturlig ting eller en ikke-naturlig ting, og det betyder egentlig bare, at man tager det videre eller ej. Og jeg ved, det er et lidt hot emne, men jeg synes, det ville være fint lige at give noget vores holdning til for det første det videre, men også hvis man nu ikke aner, at mange bodybuildere faktisk tager det videre. Forklare lidt om, hvad fanden er forskellen, og hvad kan man egentlig, hvad er egentlig realistisk at opnå? Fordi Daniel, du er sat med et skur. Er du realistisk? Realistisk? Jamen, det kan du se. Det er jo bare ølbong, så vi kører bare. Og en pizza. Og en pizza. Okay, hvad er DFNA for det første? Okay, så DFNA, det er det danske naturlige bodybuilding forbund. Det er mig, som man kalder mig præsident. Er det? El presidente. Men basically, så er det, der findes jo bodybuilding konkurrencer i Danmark. Og bodybuilding, det er jo sådan noget, hvor man stiller sig på en scene, smurt ind i sovsekulør og flexer lidt, og så får man nogle medaljer, hvis man er god til det. Og det, man har i Danmark, det er, at man har ligesom et forbund, som ikke dopingtester, og så har vi et forbund, som er mit, hvor vi dopingtester. Det er så lukket, det der ikke tester. Ja, hvad siger du? Det var bare lige en skud gør. Det er lukket. Det andet er lukket. DBFF er lukket. Nå, det er gået konkurs. Måske kommer noget andet. Nonetheless, så det, jeg tror på, at grunden til, at jeg har det her forbund, hvor jeg tester atleter, men det er fordi, jeg tror på, at det er vigtigt, at man også som naturlig atlet har muligheden for at kunne faktisk stille op i bodybuilding, uden at man behøver at tage præstationsfremmende midler. Og det har tidligere været et problem, fordi der var kun en konkurrence, hvor at man godt måtte tage krudt, eller de snakkede i hvert fald ikke, de gjorde i hvert fald ikke ret meget
ud af det her med at teste. Og så var unge mennesker tvunget til, hvis de skulle være med på det niveau, som man det ligesom krævede for at vinde og tage præstationsfremmende midler. Så derfor har jeg overtaget det her forbund, og det gør, at man som ung menneske har mulighed for faktisk at prøve det der bodybuilding af, og prøve at se, om man rent faktisk kan bygge en fysik, som kan vinde medaljer, og det kan blive en del af ens livsstil, men uden at man behøver til præstationsfremmende midler. For problemet er nogle gange, hvis man tager præstationsfremmende midler, at man ved ikke helt, man kender ikke helt risicien. Der er nogle bivirkninger ved det. Og så er der også det her med, at hvis man har tænkt sig at være sund, og man vil gerne være frisk bedstefar, som også kan leve til, at man er 80 år gammel, så kan det godt være, at når man styrketræner, at man ikke behøver nødvendigvis at tage steroider for at blive meget muskuløs. Så det er det, tanken er. Er der nogen her i publikum, som nogensinde har tænkt over, om de vil stille op en dag? For eksempel stille op i bodybuilding? Ja? Alright. Karoline? Yes. Hvad med dig, den blå? Kan vi få mikrofon på ham? Alright. Fortæl mig lidt om, du siger, du godt tænkte dig at stille op i bodybuilding. Prøv lige, hvad er årsagen til det? Jamen, det kan bare være lidt sjovt at prøve. Ja? Jeg tænker lige at bulke ind til december næste år. Ja? Og så begynde ind til 24. Okay. Og starte prep up inden det. Er det så også DFNA, du tænker at stille op i? Ja, stærkt. Alright, fantastisk. Alright, jeg tænker, at hvad er sådan årsagen til, at du kunne tænke at stille op i bodybuilding? Og har du flere kammerater, som interesserer sig for det? Nej. Ikke rigtigt. Hvad med gutten ved siden af? De er hurtig brillen, skal du til bodybuilding show? Har med hurtig brillen. Ikke noget bodybuilding show til dig. Man må ikke have brillen på scenen, desværre. Så har du vundet. Så er det no-go. Så er det no-go. Er det er jeg ude. Okay, fedt. Kender du folk, som har stillet op i bodybuilding? Overhovedet ikke, faktisk. Okay. Så det er new territory? Ja. Okay, fedt. Jeg tænker, det er jo det der med, at sådan... Lad os nu sige, at der ikke var det naturlige stævne. Hvad havde du så tænkt omkring, at skulle stille op? Ja, altså man kan jo, så vinder man jo bare en skid, måske, eller... Så skal der bare sovses derude af. Men det ved Peter jo også en smule om det. Prøv lige at sige det igen. Peter, han ved jo også om det der med ikke lige at vinde. Det står skarpt. Jeg vil lige til Peters forsvar sige, husk Peter, han har kun stillet op i forbund, som ikke er testet, så han har faktisk klaret det rigtig godt, i og med at, så vidt jeg ved, har Peter aldrig nogensinde rørt noget. Ja. Altså, ashwagandha har han... Hvad er ashwagandha? Det er en busk. Det er en busk. Og den tørrer man så, så man kan æde den, og man mener, at den har nogle effekter på ens androgene niveauer. I hvert fald, så det bliver opretholdt, så de er optimale, maksimale. Og det er testosteron. Nå. Det har det også nogle positive effekter det. På... det er også det, der... Hvad fanden er det, hedder? Det hjælper... Det understøtter en god døgnrytme, så man er frisk om morgenen. Så ens binyrer, de ligesom producerer de der stresshormoner, som gør, at man vågner op. Og så om aftenen, så bliver man træt. Det kan godt se, at han har taget asfaganda lige nu, ikke? Meget frisk. Skal have noget mere, tror jeg. Du har taget det i går aftes, det er derfor, du er helt døs endnu. Ja, jeg bytte sgu lige om på pillerne. Det lød forkert, det var ikke sådan ment. Ja, hvad var spørgsmålet? det var bare det. Jeg skal høre, er der nogen af jer, som tracker jeres træning, bruger I en træningsapp? Bruger I Excel? Skriver I notesbog? Hvad gør I, når I træner? Fortis. Kører I bare efter hovedet, eller har I en eller anden form for app, I bruger, når I tracker jeres træning? Hvad siger du? Alright, bruger den for det end. Måske kommer der noget for det end. Venter du på det? Ja, tak. Alright, hvad med jer heroppe foran her, hvis I er styrketræner? Går I bare ind og træner random, eller skriver I ned, hvad I tager kilo i den her uge, så I kan slå det i næste uge? Ja, lad mig høre. Nu har jeg også brugt lidt, Jeff Nippert, og der er der sådan en, hvor du bare kan skrive det ind i Excel-ark. Ja. Så bare kan track, hvor meget jeg tager, og hvor mange sæt jeg tager, og reps. Så det spiller bare. Okay, hvad er årsagen til, lad os nu sige gutterne omkring, der godt kunne tænke sig at få lige så store ben som dig på et eller andet tidspunkt, ikke? Det kræver hårdt arbejde. Hvorfor skriver du kilo ned, når du træner? Så ved jeg, at hvis jeg skal prøve at slå mig næste gang, jeg skal blive stærkere over tid. Okay. Fordi hvad? Hvorfor er det vigtigt at blive stærkere over tid? Ja, fordi jeg skal opbygge muskelmasse. For at opbygge muskelmasse, okay. Så det er sådan, det er jo en af de største ting, det er det her med, at folk de sådan træner lidt random, men hvis man nu begynder at skrive ned, og man sådan begynder at track sin progression, så er det der, resultaterne kommer. I faktisk så har vi jo sådan, at Peter, han har jo faktisk også en app, Shameless Blog her. Ja. Fortis-appen, hvad er det for noget? Fortis-appen er... der er to brugere inde på Fortis-appen. Den ene, det er en basic, hvor man kan lave sit eget træningsprogram, gemme det, og så kan man logge, når man er in training. Så starter man sin træning, så skriver man ind. Og så kan man jo så se træningen efter, gå ind i historie, hvad har man løftet. Og de efterfølgende programmer,
så hjælper, lad os sige, man starter ud, man finder ud af, at man skal køre 10 gentagelser, fordi det har man lavet et program, der foreskriver. Og der tager man x kilo i back squat. Så programmet efter, så laver man et nyt program. Så vil appen med nogle nye gentagelser, lad os sige 6 gentagelser, så kommer appen med en anbefaling i forhold til de her belastninger, man skal løfte. Så den hjælper en med at vælge den rigtige belastning. Og herunder, der er RIR også inkluderet, så man ikke løfter 100%. Altså. Og hvad er RIR? Hvad er RIR for? Det står for Reps in Reserve. Og der er jo sådan to lejre inden for styrketræning. Den ene lejre siger, at man bare skal træne til smadder i alting. Og så er der også, der rent faktisk læser litteraturen, som fortæller, at det behøver vi faktisk ikke. Det er ikke nødvendigt at tage alle sæt til failure. Det kan rent faktisk være hæmmende for vores evne til at restituere. Så det hjælper appen med. Okay, så er det en app, som folk har adgang til. Hvad koster appen? 0 kroner, hvis du er basic bruger. Og hvis du vil have de træningsprogrammer, som jeg har lagt ind, der ligger træningspakker til alt. Så gennem den her onboarding, når du åbner appen første gang, så får du en række spørgsmål. Og på baggrund af det, der anbefaler vi så en træningspakke, som jeg har lavet. Så lad os sige, du kommer ind. Du vil gerne have større ben. Du trykker igennem, du har x års træningserfaring. Du kan træne x antal gange i ugen. Du har man får spørgsmål om, hvilket udstyr man er til rådighed. Du siger, du har et fitnesscenter til rådighed, så du har alt, må du forstå. Så kommer der en pakke til sidst i den her onboarding her, som du kan signe op til 59 kroner i måneden, og så får du et nyt træningsprogram i din app, eller i appen hver måned, som bare kører. Hvis du har tastet det samme ind, hvis vi to har tastet det samme ind, så får vi anbefalet den samme træningspakke. Den måde, du så kan gøre det mere personligt til dig, det er, at der under hver øvelse, der er der en alternativ øvelse. Så hvis du ikke vil køre step-ups, fordi du gerne vil have fokus på, du vil gerne køre leg extensions i stedet for, eller et eller andet, fordi du ikke enten har, du vil gerne have et andet fokus, du har ikke maskinen til rådighed, eller du har ikke de tekniske færdigheder, så kan du vælge en anden øvelse, så prøv programmet tilpasser sig bedre til dig. Okay. Så det er sådan set det forholds plus der. Nice. Yes. Nice. Så er det noget, boys, hvis I skal have lidt mere struktur på træningen, og I ikke gider at skrive ned. Så giv far 59 kroner, ikke? Så giv lige far 59 kroner, så han kan købe nogle flere pensionbilletter. Det er pension, jeg går på pension om 4 år, så kom. Der var mange, der spurgte dig i dag i går også, om det ikke, altså hvis man skulle være stor, bygge noget muskelmasse, skal man så ikke gøre det til sådan en kæmpe livsstilsting, du ved? Det lød næsten som om, at du var 100% dedikeret, ikke? Men så når man alligevel spørger i publikum, så er der mange, der ikke skriver deres træning ned. Der er mange, der ikke tracker deres kalorier. Så du ved, der er ret store faldgrupper, hvis folk gerne vil have gode resultater, som er relativt nemme at indarbejde, som ikke kræver, at du er nede i sendet i 4-5 timer hver eneste dag. Mm. Så til alle young guns derude, brug de her billige tricks, fordi det virker seriøst. Og så skal I nok få gode resultater. Det er meget basic. Altså, der er bare nogle få ting, man skal holde styr på kontinuerligt. Og det er det, vi snakker om til at starte med at køre den samme øvelse, kan track progressionen og sørge for, at man får sin protein. Man behøver ikke track hvert måltid eller hver en kalorie eller hver en makro for den sags skyld, men bare der er noget kontinuerlighed over meget basic ting, som man ligesom tracker undervejs. Og så, og det var lidt derfor, jeg bragte DFNA op, så kan man faktisk få rigtig, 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 rigtig gode resultater naturligt. Jeg tror bare ofte, at grunden til, at mange leder efter den hemmeligheden, er det her med, at man kigger på internet, og alle ser så pisse buff ud, eller vi har en pige, der kan bænke 90 kilo og dødløft 200, nej, er snart 200, en gang 200, 150 kilo kun. Og, men hvis man egentlig bare bliver ved og har styr på nogle basic ting, som nogle forskellige øvelser, og sørge for at lave progressive overload over i dem. Sørge for at få protein nok og kalorier nok, for den sags skyld, om det er pomfritter eller om det er ris og kylling, er sådan set ligegyldigt i det sådan store billede. Hvis du bare gør det over lang tid, så skal du nok få gode resultater. De der små pauser, man holder. Jamen, hvis du er på samtlige festivaler over sommeren, jamen, så er det klart, så tager træningen et stort skridt tilbage. Hvis du kun er på smuk, og stort set alle andre uger i løbet af året er kontinuerlig med din træning og din kost, så får du faktisk absurd gode resultater. Og for jer der ikke, hvis det her det er første afsnit af Der Køres, som det er, hvad vi sidder og optager her, hvis det er jeres første afsnit, så er det egentlig det, vi snakker meget om, er hvordan man får de bedste resultater uden at bruge præstationsfremmende midler. Fordi, som Daniel var inde på, så har det bare nogle bivirkninger, som man ikke kan være klar over, og som man vil måske fortryde senere i livet. Og hvis vi ved, alt der kommer let, går let. Og hvis du stopper med at juice den lige pludselig, jamen, en ting er, at du mister den muskelmasse og den fysik, du har bygget op. Du får også en masse helbredsmæssige problemer, eventuelt. Så hold jer fra det lort.
og lyt til, lyt til vores råd, eller lyt til andre, der snakker om naturlig træningsråd. Det er basically det samme, vi alle siger, sådan set. Fordi vi følger de samme guidelines. Nu er manden med de store lår, sagde Jeff Nippert, som er en klasse kommunikator for, hvordan man bør træne, hvis man er naturlig. I hvert fald, hvad for nogle overvejelser man bør gøre sig, når man træner uden præstationsfremmende midler. Så det er bare, hvis I, det er lidt sent at snakke om, hvad fanden det er, vi egentlig laver podcast om. Men I har forhåbentlig også fået en god introduktion til det. Til det her. Så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi at I kom. Jeg vil sige tusind tak til dem, der bare sidder og lytter på episoden her. Tusind tak til Thomas fra Linus Bro. Tak, tak til Brian fra Fitness Angro. Husk at benytte træningsområdet bag os, og tusind tak, fordi I kom og gad at høre på os, og tak for alle jeres spørgsmål. Okay. Tak for i dag. 3, 2, 1. Der køres. Ej, hvor er det godt. Det var fedt. Tak.